snakket Haitian Virgin Flu her tidligere, ikke? Haitian hvad? Virgin Flu, den der sygdom, man får, når man kommer til Haiti, det er sådan en virusinfektion, men måske mave og alt det der. Jo, ja. Men jeg er imponeret over Peter på mange måder, fordi at jeg lå jo og vågnede mig, ikke? Og de gik ud og optagte sig selv nogle gange og sådan noget. Peter, han har en evne til altså virkelig at vende sig til ting, fordi der kan jeg huske, at jeg en aften, så kravler jeg sådan ud af sengen ud mod badeværelset, og der står Peter Bæk. Det er helt fantastisk. Fuldstændig nonchalant. Med foden op på toiletkummet, men sådan nogenlunde sådan nonchalant som jeg. Nå, hej Thomas. Nå, hvordan går det? Jeg siger, ej, det går måske ikke, for jeg synes, den er lidt hård, den der sygdom. Nå ja, hvad hedder det? Så vi måske tænker, om vi skulle... Det er den mest nonchalante måde at have Haitian Virgin Flu på, jeg har set, det var utrolig værdigt, men altså, med et uværdigt udgangspunkt. Det er Peter, han kan sådan, rammerne de er rigtige. Men han var også den, der, fordi jeg tog sengen ude, fordi der ikke var lopper i sengen ude på, så kørte Peter så op til, du ved, op... købte noget, der hedder Bygone. Ja, det er godt, Bygone. Jamen, han sov så længe om morgenen, fordi det han gjorde, når han tog bare, så sprayede han hele sengen derinde i bagrummet på Bigfoot Sweden. Og jeg siger dig, det var som man ikke kunne gå ind i rummet. Men lige da han lå og sov på det. Hvad fanden med kraften, det der Bygone? Jeg er fanden også overvældende at komme derovre. Ja. Den ene gang skulle jeg skulle over og... Jørgen, jeg skulle fotografere for Jørgen, og så havde amerikanerne havde kommet, de havde besat, jeg tror det var 6.000 amerikanske soldater, og de skulle over og filme, og selvfølgelig kom udstyret ikke nede over. Nu skulle vi rende rundt med sådan nogle, det var sådan sådan nogle kost med mikrofoner på. Vi fik samlet et eller andet udstyr af en eller anden grund. Vi kom over, kommer ud, og du ved, det var barbed wire hele vejen op. Jeg havde været derovre før. Ja. Hvor det også var overvældende, men det her, det var, det regnede helt vildt. Og sådan 10 dage, så hos Jørgen, de starter så med, at man kører op ad bjerget og sidder deroppe. Nå, Thomas, nu er det sgu tid til en rum punch, ikke? Så får man en rum punch, ikke? Men selvfølgelig om morgenen, når man vågner, så er der 400 mennesker, der er døde i et eller andet mudslide dernede, ikke? Ja. Ned med Jørgen, helst i sådan nogle helt nyindkøbte hvide sneakers i sit soleil, ikke? Ja. Ja, Thomas. Du går bare derind, Thomas. Og så gik vi ind, og det var en skældsættende oplevelse i mit liv, altså. Folk, det var ligesom Pompeji. De var bare ligget og sovet og var døde alle sammen. Ja, det var helt fuldstændig sindssygt. Så fortsatte det ellers derudad, fordi at når amerikanerne var der, så havde Jørgen huslejen var sat op på huset, så han havde lejet hele huset ud til Perus præsidents datter, og en eller anden Vanity Fair journalist, som altså virkelig gik til rom-coms. Nej, han kom bare hele tiden. Ja, han var en uhyggelig person. Og så alle de der udsendinger fra de amerikanske tv-stationer, ikke? Så om aftenen det der bord der. Og så, hvad hed ham tjeneren der? Det var fuldstændig... Ja, Dauphin. Min tjener. Dauphin. Det var så sådan en oplevelse, ligesom, kan I huske nytårsaften, der viser de den der, med ham der bliver mere og mere og hver falder over. 90 års fødselsdag. Så sad der alle de her mennesker fra hele verden og svinede hinanden til, ikke? Fordi alle synes de var mere vigtige end alle de andre, ikke? Mens man kunne se Dauphin, altså, at lige skulle smage på flaskerne, inden at de kom ind hele tiden. Så til sidst, så var det sådan med at tage hele rækken. Så fra den ene ende af bordet, der sad så sådan en, Haitis største kokainbaron, han sad hernede. Han var der selvfølgelig også, det er klart. Han var forelsket i Chantal, som lå døde hver nat nede i sidehuset dernede. Hun havde en drøm om, at hun døde. Og hende der assistenten, jeg havde med, hun blev angrebet hele tiden af ham der Vanity Fair, journalisten. Ja, Mikaela blev angrebet, frygteligt på det mest uanstændige. Og hun sov, så hun blev angrebet af ham hele aften, og så skulle hun sove med Chantal, som var ved at dø hele natten. Ja. Og så sad ham der kokainbaronen, han sad nede for enden og snakkede om, at han havde skrevet hver eneste tale siden Papa Doc, ja. I samarbejde med CIA. Ja.
derovre. Det var en fejl, ja. Så alle de her diktatorer, dem havde han ordnet. Når der var brug for en tale, så skrev han den. Til gengæld, så kunne han forfløjet alt det kugge, han ville. Hele vejen rundt. For vildt. Og så, fordi, det er for vildt. Og så, til serien har fortalt det? Ja, det sad han for enden af bordet, og han skulle imponere Chantal, som han så var forelsket i. Ja. Så sad der en anden antropolog, og jeg ville gerne lave en rigtig voodoo-session. Jeg ved så ikke, hvad en rigtig voodoo-session er, men i hvert fald havde vi hørt, at ham antropologen hørt, der havde kørt... Det var Ironton. Ja, der havde kørt en voodoo-session i 3 dage i et eller andet hus et eller andet sted. Hvis vi tog noget rom under armen og tog derned, ham og mig, så kunne vi opleve en 3. dag, og det er en gætteseremoni. Alle kvinderne, de render rundt med sådan nogle knive. Og hvis man ikke giver dem en lille smule penge, så skærer de en, ikke? Og jeg havde så, du havde holdt mig fri fra Haitian Virgin Flu i 10 dage. Ja. Men lige den dag, der havde jeg så fået det, ikke? Oh. Det er sådan en virusinfektion, hvor der kommer ud af alle ender, samtidig med, at jeg havde et kamera. Og kommer ud til det hus, så kommer der sådan en hungarn, en kæmpe heksedoktor, ud der og kigger op og ned, og også om vi må komme ind, ikke? Jo, godt stiv, og på 3. dagen, når man kan høre trommerne derinde, i sådan et lidt moderne hus. Ja. Jeg kommer ind og spørger, om jeg alt står i flammer, ja, fordi det går og hælder rom på jorden, så alt står i flammer, og jeg er syg, og jeg ved ikke hvad. Og så bliver jeg stillet op på sådan en altan for at filme ned, og efter nogle minutter, så står Chantal og snærrer med kogbaronen bag ved mig, og du kommer løvende med olie herop til. Ja. Jeg er blevet døbt, Thomas. Jeg er blevet døbt. Det er fantastisk, jeg filmer rundt. Jamen, det er skide. Det er fantastisk. Det er helt fantastisk. Jeg prøver at filme. Så ham hundgarnen der, så ser jeg, mens Jørgen står der, så ser jeg, han er på vej ind med en ged, ikke? Jo. Nu er det dens tur, ikke? Ligesom, nå, okay, bum, af med halsen på den. Sådan en kæmpe kar blod, der bare går rundt, som alle drikker af, ikke? Og, ja, og alt i flammer, og høns med hoveder af, og smurt ind i blod. Og så er der den der gætteseremoni, der er også sådan noget med, at de skal have deres lem frem, og så skal der peber, et eller andet peber, eller ja, det skal der. Ja, ja. Som blev smurt rundt. Skal det, ja. Og mig, du ved, hver gang jeg skulle ud på toilettet, så havde der den der ceremoni, der var i 3 dage, så toilettet var jo 100% stoppet. Kender I det der mareridt med vandet, der... Ja. Ikke? Jo. Og jeg kunne ikke finde nogen steder. Det er den mest surrealistiske aften. Jamen, dem har du altså sørget for nogle stykker af, vil jeg sige. Jamen altså, du er selv, du ved jo, hvad du giver ind til. Jeg har tit tænkt på, altså jeg også tror, jeg snakker om det, hvordan fanden du kunne nå frem til, efter du har været i Haiti allerede, og været syg, og været til voodoo-ceremoni, hvor du har nægtet at spise noget, der havde med kød at gøre, og alligevel oplevet det hele, da vi lavede den her film, portrætfilm, er det ikke? Så kommer du og tilbyder dig altså frivilligt til at komme og hjælpe mig med Haiti, min Haiti-film. Det har jeg tit tænkt på, det var da utroligt. Jamen, det er som det var et eller andet, jeg skulle have ordnet. Jeg glemte lige også 2 dage med amerikansk militær politi og mor og jeg ved ikke hvad. Der må være en offerhandling i det, eller et eller andet. Ja, det må være et eller andet. Så du fik din sag for det her med de historier der. Sindssygt. Fik du kræfter med din sag for det? Jamen, du blev jo også hjemme, mand. Ja, de 2 dage, jo, for så skulle jeg ud med MP'erne der. Nå ja, det er rigtigt. De sneakers, det kunne de ikke klare. Så sad jeg i sådan en Humvee. Ja. Og MP'erne blev kaldt ud til alt. Så var der så nede i havnen, så var der 10 børn, der havde slået hinanden ihjel på kryds og tværs. Og så ned med FN-soldater bagefter os, og alle der stod og tude og sådan noget. Ja. Jeg troede, det var en drøm. Ja. Eller det var i hvert fald en af måderne at holde det ud på. Men du gav jo nogle fantastiske historier til den film. Både den amerikanske soldat og... og Chantal og hendes rejsesnætter og så videre, ikke? Og så altså den der voodoo-optagelse dermed. Den synes jeg godt nok er overdoseret i filmen endelig, den der, du snakkede om der med grøden og geden, der bliver, den synes jeg, sat meget stærk. Ja, det var vildt. Synes I, at vi var røvirriterende, da vi kom ud med den der sådan lækkerheds-feeling, der var i forbrydelsen, eller... Angreb vi det på den rigtige? Ja, jeg synes, det var det eneste interessante, der var på spilfilmsområdet, da den kom frem, forbrydelsens element. Absolut. Men det er også fordi, man må ikke glemme, at sættet, som vi kunne lide dengang, det var et mere komplet sæt. Det indbefattede en stor begejstring for Sergio Leone. Oh, ja. Og en stor begejstring for gamle film noir. Ja. Og en forkastelse af alt det andet lort, om de almindelige skæbner i hverdagen i Danmark eller andre steder. Mm. Altså sociale engelske film, specielt, hvor vi onde ved.
Men vi kunne godt lide alt, hvad der var eventyr, alt, hvad der var grotesk stort. Man skal ikke tro, at det er en rent munkeagtig stripning af filmsprog og filmfortælling. Ja, ja, ja. Vi strippede det, og det blev også vores tilgang hele vejen igennem, helt frem til i dag, vil jeg sige, har vi jo, selvom jeg er meget begejstret for store fortællinger, genre, så har jeg jo endnu aldrig lavet sådan en stor genrefilm. Jeg bliver jo ved med nedstripningen af filmsprog, og i visse tilfælde en stor dokumentarisk fortælling som cykelfilmen, som bliver fortælling, fordi det er stoffet altså fortællende i sig selv. Altså i spillefilmmiljøet kan jeg huske, at vi havde også hyggen. Der var sådan en hygge over, altså sådan en sammenspist hygge over det der spillefilmmiljø. Som vi slet ikke kunne... Det kunne vi slet ikke tage. Det kunne slet ikke holde ud, altså, at det skulle være vores arbejdsplads, eller vores miljø. Det er også det, der adskiller sig fra dig, faktisk på alle måder, afvise både deres æstetik og deres måde at lave film på. Ja. Der var en masse miljøting, der var en masse begejstring for, hvor smarte vi var. Vi kunne opfinde, altså du ved, altså jeg mener, ikke vores begejstring, men de andre også, de var så ja, i dag bruges det der ord selvfede, men det var jo sådan set et filmmiljø, som var meget, der var nogen, der var meget inspireret af franske film, men det blev så forkert også, for det var ikke groft nok. Det var ikke, de gik ikke til excesser, som Sergio Leone gjorde, og de havde ikke skønheden fra de gamle klassiske Howard Hawks, eller hvad man vil, vores helte, det var sådan nogle film. Men de var sådan meget mere nusse-romantiske og pisse-lort og alt for dygtige. Jo mere usandsynlig kamera, jo bedre. Så skider man på, hvor synsvinkel herfra, hvem ser derfra. Altså, nu sidder du og kritiserer mig, eller? Hva? Nej, jeg kritiserer sgu ikke dig. Overhovedet ikke. Føler du, du har truffet? Overhovedet ikke. Ja, det skal jeg lige se op til at gentænke en gang. Men det gør jeg ikke. Originalerne er jo altid interessante. Det er jo disciplen, det går galt med. Ja. Og der er jo altså kun én original, og så er der en masse disciple, ikke? Ja. Men jeg tror da på verdensplan, synes jeg, for mig, når jeg kigger på film, så synes jeg da også, at Fellinis film holder der langt bedre, end Godards film holder. Det synes jeg fandme ikke. Godard er poesi. Godard er poesi. Nej, der kan du bare se. Nej, det synes jeg kraftigt ikke. Den holder ikke en meter. Godard holder hele vejen til i dag. Ja, jeg synes, det er vanvittigt. Truffaut falder fra, og Fellini falder fra for længe siden. Truffaut er pedestrian, almindelig. Godard er poesi. Men det er jo sjovt, at du sidder og siger det, fordi at der, altså, når du sidder og snakker om Sergio Leone for eksempel, ikke? Den tankegang, kan man sige, synes jeg jo, altså, det er jo den, som i virkeligheden, sådan en som Godard er Putin blottet for. Fordi han det er jo sådan meget studentisk kos til siden af. Ja, det er godt. Men altså, nu er du inde på at virkelig. Jeg bliver helt stille i rummet. Sidder i endelig selskab. Hvad fanden, en skal jo sige det. Ja, altså, og når jeg ser Le Mépris nu, så synes det er helt vildt. Altså, Le Mépris, det er ikke? Men altså, det er ikke sige. Og Anani kan være fint til tider, men altså, det er sjovere ligesom at have sex med en, i stedet for at gøre det selv, ikke? Der var helt stille nu. Godt. Skulle der virkelig det til her lige nu? For at ophidse os. Jeg kan huske, at på research til den her film, der så jeg jo nogle af de der Indien-film, som dig og Ole John havde lavet. Ja. De der fantastiske Zoom-ture, du laver. Ja. Det var fordi, jeg troede, at det var så misundelig på de der, jeg var også rockanmelder, jeg var så misundelig på de der guitarister, ikke? Ja. Jeg ville have et kamera, jeg kunne bruge ligesom en guitar. Ja. Det der er noget med en plads eller noget, jeg kan huske, at jeg blev helt skæv af det. Ja. Men det var du ikke, da du lavede det, selvfølgelig. Nej. Nej, det tror jeg ikke, det var det. Det var vi ikke. Nej, altså, der blev røget noget i Nepal, men jeg husker ikke, at vi var i overhovedet skæve, da vi lavede film. Mm. Det er jo en vidunderlig forklaring, det der med at bruge, at det var hans guitar. Zoom var opfundet, ikke sandt? Og Ole, han var den eneste fotograf, der ikke straks skulle bruge det sådan fornuftigt til at vise noget, komme tættere på. Men han ville bruge det som grammatik. Grammatik, jeg sagde ikke dramatik, grammatik. Som her er her et komma, her et punktum her, og nu kører vi lidt med sætningen, bliver sådan her. Ikke? Det er sådan, det var rent sprog. Det er fantastisk. Altså, vi var klar over, at vi ville opfinde filmsproget forfra. Vi ville opfinde det forfra. Vi havde forkastet, du må huske, Thomas, at vi havde vores udgangspunkt, Ole som mit udgangspunkt, var specielt var jo, at vi forkastede
alt det, der var i dansk film, altså specielt den socialrealistiske tendens, altså den, der, hvor det gik ud fra, at man vidste meget mere om, at vi, dem, der praktiserede sådan socialrealisme, hvad hedder det, solidarisk holdning over for disse frygtelige historier ude i hverdagen, som om der var en masse frygtelige historier ude i hverdagen, okay, men altså, jo tættere man gik på det, jo mere man fik smuds, man fik med, og på linsen og så videre, jo mere sandere var det. Det var vi fuldstændig imod. Altså, jeg var meget stolt, da vi havde lavet det der, synes jeg, altså, fordi jeg havde eksperimenteret så meget, prøvet så meget, så kom vi jo hjem med den, og så var det nemlig, du sagde, altså, så skulle vi Scott Hansen, som var producent, og Werner Petersen, de ville se den, fordi Scott Hansen, han tænkte, det der, det var pludselig moderne hippierne, vi kan lave en spillefilm. Det bliver en spillefilm, ikke biograferne. Vi vil gerne se den. Og vi har dårligt begyndt at klippe, vi har kun set den. Og så sagde de, jamen vi laver et gennemklip til dem eller sådan noget. Nej, de vil se alt materialet. Der var vi allerede lidt nervøse. Ja, så er biografen ude på Lanterna. Og så de det, og så, der var der lige en pause mellem to ruller, så sagde Werner Petersen, får man også søsygepiller? Så er det godt klar. Ja, det er sgu rigtigt. Ja, det var ikke rigtigt lige. Det, og så sagde de til os, jamen altså, ja, der var ikke flere penge til den film.